Hej og velkommen til en ny kælderkøbing-video. I dag skal vi tale lidt om en ny rokovogn, jeg har købt. Sådan en lækker sag her. Det specielle ved den her vogn er, at den kan åbne dørene digitalt. Der er lys i, og der er faktisk også lyd i. Og det er faktisk lyden, der lidt er et problem. Og jeg håber, at der er nogen, der kan hjælpe mig med et godt råd til, hvad jeg skal gøre. Når jeg bruger min gamle CS2, så er lyden helt fin. Men når jeg bruger min Egos, og det er den, jeg bruger normalt til min modelbane, så er der næsten ikke noget lyd. Man kan høre det meget, meget svagt. Men det er altså ikke... Det undrer mig meget, fordi vognen er jo helt den samme. Der er ikke ændret nu ved nogen CV-værdier. Så først så prøver vi på centralstationen, CS2'en, hvor jeg kan se, at den virker fint. Og derefter så går vi over og prøver den på Egosen, så kan I se, at der er meget noget lyd. Og hvis der er nogen af jer, der har et godt råd til, hvad søren det er, der er galt, så hører jeg meget gerne fra jer. Så er vi klar til at prøve vognen på min gamle CS2. Der er i alt 5 funktioner på vognen. Den første, det er lys. Tænd og sluk lys. Det virker fint. Så er der dørene. Det er dørene i den ene side. Så prøver vi at lukke dørene. Og det virker fint. Man bemærker, at der er masser af lyd. Det her, det er dørene på den anden side. Den kan man ikke rigtig se her, men de virker fint. Og så kan man endelig lave lydene enkeltvis. Fløjten, den virker også fint. Og så er der togføreren. Så det var på CS2'eren. Så prøver vi på Egosen. Lyset fungerer fint. Dørene. De åbner fint. Der er ikke meget lyd på. Man kunne høre et lille, meget svagt fløjt. Meget, meget svagt. Prøver vi dørene i den anden side. Dørene åbner fint, men der er ikke meget lyd på. Igen en meget, meget svagt lille pift. Så prøver vi lyden enkeltvis, fløjten. Det er et meget, meget svagt fløjt. Og togføreren. Det kan vi faktisk ikke høre. Så hvor bliver lyden af på Egosen? Så kan vi lige se på, hvordan vognen er defineret inde i Egosen. Jeg ser DCC 28, adresse 70. Og så er jeg defineret funktionstesterne fra 0 til 4. På en sådan måde. Så udvidet brug. Man kan ikke, der er ikke nogen lydindstillinger, man kan stille på. Der er ikke nogen CV-værdier med lyden, man kan stille på, så det burde bare være lige ud af denne vej, der fungerer. Så kan vi lige se i CS2'en, hvordan det er, vognen er defineret i CS2'en. Vi kan se igen adresse 70, DCC, 28 køretrin, og de 4-5 funktionstaster herovre. Så de arbejder på samme måde på Egosen og på CS2'en.